Hej, jeg læser fra andagsbogen Alt for ham af Oswald Chambers, den gamle oversættelse. 8. februar. Daglig og vedvarende helliggørelse. Paulus skriver, men han selv, fredens Gud, helliggør eder ganske og aldeles. 1. Thessalonika 5, 23-24. Er vi beredt til at se målestokken i disse vers i øjnene, når vi beder om at blive helliggjort? Vi tager ordet helliggørelse alt for let. Er vi beredt på, hvad helliggørelse vil koste? Det vil koste en gennemført indsnævring af alle vores interesser her og en kolossal udvidelse af alle vores interesser for Gud. Helliggørelse betyder en inderlig brandsamling i Guds synspunkt. Det betyder, at enhver evne til legeme, sjæl og ånd bliver lænket og beslaglagt til Guds formål alene. Er vi rede til at lade Gud gøre alt i os, som han har udskilt os for? Og når hans arbejde er gjort i os, er vi så rede til at udskille os for Gud, som Jesus gjorde? Og jeg helliger mig selv for dem. Grunden til, at nogle af os ikke har erfaret helliggørelsen, er, at vi ikke har forstået helliggørelsen fra Guds synspunkt. Helliggørelse vil sige at blive et med Jesus Kristus, således at det sind, som herskede i, bliver behersket ham, og så behersker os. Er vi rede til at betale, hvad det koster? Det vil koste alt det i os, som ikke er i Gud. Er vi beredt til at blive indfanget i denne bøns rytme, som Paulus bad? Er vi beredt til at sige, Herre, gør mig lige så heldig, som du kan gøre en synder, der er frelst af noget? Jesus har bedt om, at vi må blive et med ham, som han er et med faderen. Det eneste kendetegn på, at Helligånden er i et menneske, er en stærk familielighed med Jesus Kristus og frigørelse fra alt, hvad der ikke ligner ham. Er vi beredt på at sætte os selv til side til fordel for Helligåndens styre i os? Det var det.